her står jeg så med Don Suf. Og det er jo en helt speciel hængst for Blue Horse. Altså, det er jo ham, der har gjort os, så at sige, næsten verdensberømt. Han har jo selv i sporten præsteret rigtig godt. Han har over 30 internationale sejre i Grand Prix. Og Danmarksmester i 2008 og var med på bronzeholdet, der vandt bronzemedalje til OL i Hongkong i 2008. Men i avlen har han selvfølgelig også gjort det fantastisk og virkelig sat sit stempel på avlen og gjort en forskel. I mange udenlandske forbund fører han jo også ranglisterne. I Tyskland har han ligget på førstepladsen i 10 år efterhånden, og ligger der også i øjeblikket med et meget højt dressur. Blue Horse, det er jo en hængstestation og en dressur og handelsstald, og jamen, altså, vi prøver altid at gøre det bedste vi kan i alt hvad vi gør. De største succeser vi har haft rent ridemæssigt, det er jo at Blue Horse Mercedes sølv- og bronzemedalje til VM i Aachen i 2006, og selvfølgelig Don Sufros holdbronze til de olympiske lege i Hongkong i 2008. I de 20 år, vi har eksisteret, jamen, der har Blue Horse jo haft en rytter, der har været Danmarksmester 9 gange. Og vi har ofte været med på det danske landshold, som har repræsenteret Danmark ved de store mesterskaber. Som det nævnte tidligere ved følgende, jamen, så vores etårs hængstplads, når de så kommer ud i maj, så bliver de jo udenfor, indtil de faktisk er 2,5 år. Og om sommeren går de selvfølgelig på græsmarker, om vinteren så bor de på en mark hjemme bag ved vores løsdriftssal, hvor de selvfølgelig bliver fodret. Det eneste tidspunkt, de kommer ind på, det er, hvis vi skal have smed til dem, eller de skal have ormekur, eller de skal have orden fødderne. Nu har vi så slutningen af juni måned, og i starten af næste uge, så tager vi så de unge hængst ind, som vi mener, der kunne være interessant at fremstille til kåring. Og forbesigtelserne i de tyske avlsforbund, de starter jo her i starten af oktober, midt i oktober. Og til den danske forbesigtelse, det er jo først i december. Men vi starter jo så med dem til det tyske nu her, og så omkring 1. september til den danske forbesigtelse. Den første vinter, der gør vi jo det, at ved morgenfodring og ved aftenfodring, der binder vi følgende. Og det mener jeg, det er selvfølgelig en tid, man investerer i det lige til at starte med, hvor det lige kræver lidt tid og lidt mandskab, men det er en rigtig, rigtig god investering. Og det er noget, der kommer hesten til gode senere hen i livet. Altså alt er meget nemmere, både når man skal have den læsset og når man skal have den tilredet på et senere tidspunkt. Jamen så bare det, at de har lært os til bundet, altså det er en utrolig god ting til sådan nogle følgerplage. Med hensyn til opdrættet af vores heste her på Blue Horse, der har vi jo ændret det radikalt inden for de sidste 7-8 år. Tidligere der havde vi dem jo traditionelt gående i løsdrift, alle unge hestene, altså fra de var følge indtil de var 3 år, altså løsdrift om vinteren og så selvfølgelig på mark om sommeren. Men det har vi ændret således, at vi har følgende gående i løsdrift den første vinter, indtil de bliver lukket på græs som 1 års i maj måned. Derefter så bliver de så faktisk gående udenfor 24 timer i døgnet året rundt, frem til de 3,5 år. Selvfølgelig de 2,5 års hængste, vi fremstiller til kåring, både i Danmark og udlandet, dem tager vi selvfølgelig ind som 2,5 års og begynder at arbejde med. Men ellers så går de udenfor og bliver fodret morgen og aften med Pavo Grow, og så får de selvfølgelig wrap, alt det de vil af libitum, plus at de får
bevægelse 24 timer i døgnet. En tysk undersøgelse har jo vist, at heste, der lever udenfor, jamen de bevæger sig jo mellem 9 og 10 km om dagen. Og det kan man jo levende forestille sig, hvad det har betydning for hestens udvikling af hove og led og knogler og ledbånd osv. Samtidig med, at mentalt så er det også rigtig godt for hesten. Altså for mig der er filosofi og mål jo stort set det samme. Altså for vores hingstestations vedkommende, der er det jo klart med de reducerede bedænkningstal, der har været igennem de sidste 6-7 år, jamen så er det kun kvalitet, der tæller. Og hvis du skal have en chance i det marked. Ikke? Altså, og derfor selekterer vi vores hingstemateriale med hård hånd. Og har vi en hingst, som ikke rigtig indfrier vores forventninger i avlen, jamen, så tager vi den ud af avlsprogrammet og afventer og ser, hvad afkommende, hvordan de udvikler sig, får vi eventuelt vil så tage den ind igen. Ellers så bliver den uddannet som dressurhest og bliver solgt på et eller andet tidspunkt. Med hensyn til vores ryttere, jamen, så er målet helt klart inden for de næste 2-3 år igen at blive en del af det danske dressurlandshold. Vi har jo nogle rigtig talentfulde unge mennesker her på stedet med nogle rigtig talentfulde unge heste, der er på vej, og jeg håber og tror på, at i løbet af de næste 2-3 år, så er vi på holdet igen til de store mesterskaber.